Det er fredag den 8. maj 2026, og der er en god nyhed, en dårlig nyhed og en god nyhed. Den gode nyhed, den første af dem, det er, at i ugen, der er gået, der har vi taget hul på en debat om berøringsangst, og det er ud fra en bog, der lige er udkommet, der hedder Berøringsangst, vidnesbyrd om et islamisk normpres, som fagfolk slår sig på hver dag, og den er skrevet af Ib Kjeld Jensen og Bjarke Larsen. Og det gode ved det her, det er jo så, at vi har taget hul på den her debat. Den dårlige nyhed er selvfølgelig, at der er et islamisk normpres på en masse unge mennesker på vores ungdomsuddannelse. Unge mennesker, der kunne have haft et ungdomsliv ligesom alle andre danske unge. Og så er der også, viser det sig inde i vores offentlige administration, muslimer, som muligvis administrerer ud fra deres muslimske normer, i stedet for ud fra dansk lovgivning. Og det er jo et kæmpe problem og en virkelig, virkelig dårlig nyhed. Det skal vi selvfølgelig gøre noget ved som samfund. Jeg vil godt starte et andet sted og sige, jeg kender godt det der med et religiøst normpres, fordi på min mors side af familien, min mormor og morfar, de var indre missionske, og jeg vil sige, at min morfar, han var en religiøs fundamentalist. Det var sådan, at min mormor, hun måtte ikke forlade hjemmet, hvis ikke hun havde tørklæde eller hat på. Og hvis de skulle op i brugsforeningen, eller hvis de skulle længere væk for den sags skyld, men bare hvis de skulle op i den lokale brugsforening i Mandstrup, de havde en bondegård i Mandstrup. Hvis de skulle op i den lokale brugsforening, så stod min morfar i døren og tjekkede, at min mormor ikke havde for meget læbestift på. Så der var et enormt pres fra den her meget fundamentalistiske mand. Og jeg vil ikke stå og kalde ham dum som dør, men jeg vil bare sige, at min mormor faktisk var en ret intelligent kvinde, der fulgte med i den seneste litteratur, og også nyheder og så videre. Og hun havde et møghamrende dårligt liv sammen med den her mand. Hun endte med at være på stesolid i 40 år. Så det der religiøse pres, det er altså også noget, vi kender i kristendommen og i dansk kultur. Og hvordan har vi så gjort op med det? Ja, det har vi jo så gjort op med kulturel dannelse, med ånd og kultur, og vi har fyldt, altså mennesket har et åndeligt behov, vi har et behov for store fortællinger, vi har et behov for nogle moralske rammer omkring vores liv. Og hvis vi ikke giver det gennem ånd og kultur, og gennem nogle fællesskaber, der bygger på nogle store fortællinger, man kan spejle sig i, så opstår der et tomrum i os, og så fylder vi noget andet i det i stedet for. Og det vil sige, hvis vi i vores folkeskole ikke giver, og nu kommer så kan man sige, den gode nyhed, fordi vi kan faktisk godt gøre noget ved det her, men der er ikke noget quick fix. Det vil tage tid. Men vi kan godt starte i morgen, eller måske til august, når skolerne går i gang igen. Vi har selv sparet vores ånd og kultur ud af det offentlige skolesystem, og det kan vi jo genindføre. Altså, det åndelige hul, der opstår i børn og unge mennesker, og for den sags skyld i voksne, hvis ikke vi får noget musik, sang, dans, ånd og kultur, store fortællinger, hele vores fantastiske skat af folkeeventyr, Grimms eventyr, hos Andersens eventyr for den sags skyld, og 1001 nat. Hvis ikke vi kan give børn den der ånd og kultur, så er der et tomrum, og så kommer der nogle religiøse mennesker og putter noget i det. I min morfars generation, min mormors generation, der var de allerede opvokset i et meget religiøst miljø. I vores dage, der er der et alternativ. Og det alternativ, det har vi skabt over de sidste 200 år, og det er os selv, der har lukket det ned. Der er ikke noget quick fix i forhold til det her, og man kan heller ikke bare tage, Mohammed-tegningerne og introducere dem i 9. eller 10. klasse eller gymnasiet, og så regne med, at børn og unge, der ikke er vokset op i en satiretradition, kan håndtere det. Derfor er vi nødt til tidligt i skolegangen at introducere for eksempel Storm P's tegninger og Holbergs komedier osv. Hele den store satire- og humortradition, som vi har i Vesten, den er man nødt til at vokse op med, for at når man så kommer til de der Mohammed-tegninger, kan se, hvorfor de passer ind i vores kultur, og hvorfor vi har den her måde at gøre op med religiøse dogmer på. Og som sagt, vi har selv haft de religiøse dogmer i vores egen bondekultur og i vores eget land. Og derfor burde der faktisk være en identifikationsmulighed, og der burde være mulighed for at trække på de erfaringer, vi selv har med at gøre op med den her religiøsitet. Et af de meget store opgør, vi har taget, det var med Ibsens drama Nora, eller hvad hedder det, Dukkehjem, hvor Nora hun ender med at gå fra manden. Og da det kom frem i 1880'erne, der var det jo et chok, at en kvinde kunne finde på at gå fra et møghamrende dårligt ægteskab. Altså borgerskabet kunne slet ikke have det. Det var simpelthen så stort et chok. Men det var at folk, der var vokset op i den samme kultur, i de samme referencerammer, det var et oprør, der kom indenfra. Og det vi kan gøre, det er, at vi kan hjælpe unge muslimer, og de ældre for den sags skyld, til at tage det opgør indenfra. Og det gør man altså ikke ved at stå og pege fingre også dem. I stedet for kan man gøre det ved at skabe en form for identifikation. Så det synes jeg, vi skulle til at gøre. Og så vil jeg bare sige, og i den her gode nyhed,
Der er jo selvfølgelig også, at vi har masser af ånd og kultur at dele ud af, og jeg har faktisk skrevet noget om det i min bog her, Den Nordiske Hemmelighed, som lige er udkommet, fordi øh, et dukkehjem spiller faktisk en ret stor rolle der, i forhold til, hvordan går vi som samfund gennem de her store overgange for, det handler i virkeligheden om, hvad vil det sige at være et godt menneske? Hvordan går vi fra en fortælling om, hvad det vil sige at være et godt menneske, til en anden fortælling om, hvad det vil sige at være et godt menneske? Og den gode historie er, det kan vi godt som samfund, men det kommer fra æstetik, det kommer fra teater, det kommer fra kunst og musik, og det kommer altså ikke fra, at man skærer alle de der ånd- og kulturfag ud af skolen, fordi vi alle sammen skal optimeres til arbejdsstyrken, og det hele handler om penge. Vi har simpelthen ødelagt vores eget fundament for at kunne have den her samtale på en meningsfuld måde. Så ja, en god nyhed. Vi har taget den her samtale, vi har åbnet for den. Dårlig nyhed. Der er nogle mennesker i vores samfund, som ikke føler en lige så stor loyalitet eller større loyalitet over for de fælles normer i det danske samfund, som de gør over for deres religiøse kultur. Min morfar kunne på nogle måder godt være iberegnet i den kategori. Og så er der den gode nyhed. Vi kan faktisk gøre noget ved det. Vi kan geninvestere i os selv og vores egen kultur. Og med de ord vil jeg bare sige, rigtig god weekend. Gå ud og få noget kultur. Sommerrevyerne er begyndt at sælge billetter. Der er masser af satire derude. Og tag eventuelt med nogen til revy, som ikke er vant til at komme der, og som måske godt kunne have en oplevelse af at finde ud af, hvordan vi griner sammen som danskere. Om ikke andet, så kan vi grine os bagefter. Rigtig god weekend.